Udviklingen i Tantech i de sidste 40 år har været, at der er kommet styr på alle processerne, og kvaliteten er kommet i top. Jeg hedder Ken Jacobsen, og jeg ser i mekanisk konstruktion, og så lærer jeg vores tegnestue. Jeg startede i 82 i Tantech, og det er så 40 år i dag, kun afbrudt af, hvor jeg tog en videregående uddannelse. Grundlæggeren af Tantech, han hed Bent Sørensen, og han var det, man kalder en typisk iværksætter og enormt kreativ. Det var nede på Rolls Møllevej, hvor vi startede, og der var et lille værksted, og jeg kom i lære som dengang med maskinarbejder. Det her i dag industritekniker. Der er en kultur for, at det vi laver skal være i orden, og der er kvalitet bag, og det er sådan hele vejen igennem. Det kan jeg se også ude i produktionsafdelingen og det hele, at folk de tager deres arbejde seriøst, og de tager arbejdet på sig og vil lave et godt stykke arbejde. Og som jeg siger til de engelsktalende kunder, det er Tantech, det er ikke et hit and run company. Vi står ved det, vi siger, og vi kan servicere og levere reservedele til maskinerne helt tilbage til starten af eller midt-80'erne. Jamen, Tantech betyder jo, at jeg har fået lov til at udvikle mig som person og i min arbejdsfællesskab, og jeg har fået lov til at kunne selv sætte præg på min hverdag, og hvordan jeg og være med til at skubbe tingene hen i den retning, jeg synes, de skal hen i. Jeg tager på arbejde for at sige, at det er interessant, og rent faktisk så er jeg lige så interesseret og spændt, når jeg kører på arbejde i dag, som jeg var den første dag. Det kan jeg i hvert fald skrive under på.